fødder er jorden, over vores hoveder er himlen. På himlen hersker fuglene. De svæver og flyver gennem luften. Jo højere de flyver, jo koldere er det. Men de har det kun koldt et øjeblik. Så flyver de nedad igen, tættere på varmen fra jorden. De deler kun luften med skyerne, så fuglene er luftens hersker. Og den titel er der mange mennesker, der gerne vil have.